En af de helt store udfordringer, som vores velfærdssamfund står overfor, det er, at der bliver flere ældre. Det bliver væsentligt flere ældre. Det rejser nogle spørgsmål både i forhold til vores velfærdssamfunds finansiering, altså kan vi finansiere det, og det rejser nogle spørgsmål i forhold til arbejdsmarkedet, de behov, der vil være, de krav, der vil være, når der er flere ældre, og vi skal have det hele til at fungere. De udfordringer er ret store, og derfor er det selvfølgelig væsentligt at diskutere, hvad vi kan gøre for at få de her ting til at hænge sammen. Vi har jo et, i Danmark et meget veludbygget velfærdssamfund, som tager sig af rigtig mange ting. Nogle gange siger vi, at det går sådan fra, fra vugge til grav, og det er det, man kan se i figuren her, som illustrerer ligesom kernen i vores velfærdssamfund. Det, I har ud af aksen her, det er alder, så vi starter med gennemsnitspersonen, der bliver født, og så går igennem livets faser. Og da vi har meget børnepasning, vi har uddannelse og de er væsentlige i velfærdssamfundet, så kan vi se, at gennemsnitspersonen som ung har glæde af velfærdssamfundet. Det svarer i runde tal til ca. 100.000 kroner. Ikke en tjek, der kommer til folk, men det er jo, hvad det koster at have ordentlig børnepasning og ordentlig uddannelse. Og så kører vi igennem livsfasen. Vi bliver færdige med vores uddannelse. Vi kommer ud på arbejdsmarkedet. Vi betaler skat, og så bidrager gennemsnitspersonen til velfærdssamfundets finansiering. Og så efterhånden som vi kommer op i årene, jamen så trækker vi os ud af arbejdsmarkedet. Og der er jo også en sammenhæng mellem alder og helbred, som betyder, at vi dukker mere op i sundhedsvæsenet, og vi kan se, at kurven den kører fra det positive og ned af det negative. Negativt er ikke negativt ment i den forstand, at det er et problem, for det er jo en del af velfærdssamfundet, at vi skal have ordentligt sundhedsvæsen, vi skal have ordentlige pensioner osv. Men det er en konsekvens af velfærdssamfundet, det er sådan. Så man kan sige, at balancen det er jo, at der skal være nok i midten der arbejder og betaler nok i skat, sådan at vi kan dække både de ting, vi gerne vil have for børn og unge, og have ordentlige vilkår for uh, vores ældre i velfærdssamfundet. Det er sådan set uh, velfærdssamfundets hovedopgave, og som er sammenfattet i figuren her. Så er uh, den enkelte, men alvorlige konsekvens, af, at det bliver flere ældre, jo også ret en, en, uh, nemt at se her, fordi det bliver, tyder jo simpelthen, at der bliver flere personer ude i højre side af figuren, altså flere personer, der trækker på velfærdssamfundet, trækker sig ud af arbejdsmarkedet og dukker op i sundhedsvæsenet. Så det rykker balancen i hele velfærdssamfundet. Det rejser spørgsmål, kan vi finansiere de her ordninger, og det rejser som sagt også nogle spørgsmål i forhold til arbejdsmarkedet. De effekter, vi taler om her, de er faktisk ret store. Det, I ser her, det er, hvis man tæller hoveder og ser på fremadrettet, hvor mange vil der være, som er 60 år eller mere, i forhold til at have taget aldersgruppen 20 til 59, for det er jo så dem, der skulle være i midten af figuren fra før, og helst have en uddannelse, helst have et job, og helst et job, der giver en god indkomst, fordi så kan de også betale noget skat. Så hvis vi sætter de to tal i forhold til hinanden, så har vi sådan et simpelt størrelsesorden eller en fornemmelse af de forsørgerkrav, der ligger i velfærdssamfundet. Og der kan I se her, at hvis vi starter i dag, så er det sådan, at per 100 i aldersgruppen fra 20 til 59, så er der små 50, personer, som er 60 år eller mere. Og så stiger kurven stille og roligt, og I kan se, når vi kører frem her, jamen, så kommer det op i retning, eller niveau af, at der vil være 65 øh, personer, som er 60 år eller mere, per 100, og som er i aldersgruppen mellem 20 og 59. I øh, størrelsesordenen, som I kan se, så vil det faktisk være sådan, at der vil være 100.000 færre i gruppen 20-59-årige, og der vil være rundt regnet en halv million flere. I, i, gruppen 60+. Plus. Så det siger noget om, at det er nogle ret store talstørrelser, vi snakker om her. Nu har jeg tegnet sådan en, en simpel figur her. Selvfølgelig er der usikkerhed omkring det præcise tal her. Det siger sig selv, jo længere tid vi kigger frem, jo mere usikkert bliver det her. Men alligevel så er demografi jo noget af det, vi kan forudsige rimelig præcist. Altså den person, der fylder 60 øh, i 2042, er altså 30 år i år, eller fylder 30 år i år, og dem har vi rimelig styr på, hvor mange 30-årige vi har. Så demografi kan forudsiges så nogenlunde en pænt stykke tid frem. Og det, der jo netop er pointen, det er, at når velfærdssamfundet er skruet sammen på den måde, som det er, så er det jo vigtigt, at vi tænker over det her og forbereder os på, hvordan vi kan håndtere de her udfordringer. Men nu, når jeg siger udfordringer, og når vi tænker på den debat, der har været, så snakker vi ældre byrde, vi snakker ældre problem osv., så, videre. så er det jo egentlig lidt underligt, at vi har fået alt den her diskussion til at ligesom klinge meget negativt og som et problem. Fordi hovedårsagen eller drivkraften bag det her, det er faktisk, at vi lever længere. Og det tror jeg, at de fleste er enige i, at det er jo en, en vigtig ting, og det i sig selv er en væsentlig velfærdsfremgang. Så det, I ser her, det er en figur, der er opdelt for mænd og kvinder, og den ser på, hvad er den forventede restlivetid, når man er 60 år. Og det, vi kan se her, det er, at kurven stiger. Det ser måske lidt fladt ud, men det er jo faktisk sådan, at både for mænd og kvinder, så bare fra 70'erne og frem til i dag, så er restlivetiden, man har som 60-årig, den er vokset med cirka 3 år. Så det vil sige, at den vokser næsten med et år per hver 10 år, der går. Det er ret meget, når man tænker over det. Og det er jo netop et meget stort fremskridt. Hvis man spørger læge og den slags folk, kan vi regne med, at det her vil fortsætte, så siger de, at der ikke er ikke noget, der tyder på, at de her stigninger de stopper. Selvfølgelig et eller andet sted derude er der en grænse, men vi er ikke i nærheden af grænsen. Det kan man også se derved, at restlevetiden for 60 år i Danmark faktisk er noget lavere end de fleste andre lande, og især de lande, vi normalt sammenligner os med. Til eksempel, svenskerne har en restlevetid, der er en 2-3 år højere end den danske. Så vi er ikke i nærheden af den grænse. Og det har selvfølgelig nogle implikationer. Det har den implikation, som jeg talte om før, der bliver simpelthen flere ældre, men jo også, at det er en forlængelse af livet, vi taler om. Hvis vi kigger så på øh, den, en, en væsentlig side af det her, nemlig øh, arbejdsmarkedet, hvor, hvor meget er vi på arbejdsmarkedet som ældre, øh, og jo fordi det er diskussionen, kan vi udvide det her øh, i takt med, at det bliver flere ældre, og de lever noget længere. Så har jeg en figur her, som sammenligner Danmark med Sverige og Norge. Øh, og det, I ser her, øh, eller det der mål til, det er, hvor stort en andel af de personer, der er i en bestemt øh, aldersgruppe, som faktisk er på arbejdsmarkedet og beskæftigelse. Så den blå søjle det er de 55-59-årige, og der kan se, at Danmark ligger meget højt. Cirka 80 procent er faktisk på arbejdsmarkedet og i beskæftigelse. Det er højt både i forhold til vores nabolande, men det er også højt i forhold til de oslige lande, vi normalt sammenligner os med. Det er faktisk noget af det højeste i verden. Det man også kan se ud af figuren, det er, at søjlerne for de 60-64-årige er lavere end for de 55-59-årige. Det er der ikke noget underligt i. Men det, der jo ser påfaldende, det er, at den er væsentligt lavere for Danmark end for Sverige og Norge. Det vil sige, at vi jo trækker os noget tidligere tilbage, eller gennemsnitspersonen trækker sig noget tidligere tilbage i Danmark. Så det peger jo på, at der er et potentiale for, at vi kan trække os noget senere tilbage. Og netop vi at kigge på Norge og Sverige, så kan vi se, at ikke alene trækker de sig senere tilbage. De er også i stand til at have flere ældre i beskæftigelse. Så det er også en væsentlig pointe i det her, at i takt med, at øh, vi lever længere i så figuren før, så har vi jo faktisk øh, holdt tilbagetrækningsalderen øh, konstant, eller faktisk sat den lille smule ned. Og det betyder jo, at øh, vi har udvidet den periode, hvor gennemsnitspersonen egentlig var på pension. Og det siger sig selv, at hvis vi holder fast i på pensionsalderen eller efterlønsalderen, og folk lever længere, jamen, så øger vi den tid, hvor man står uden for arbejdsmarkedet og altså trækker på velfærdssamfundet og se det i forhold til hele livet, reducere den anden del af livet, hvor man bidrager til velfærdssamfundet. Så det er sådan set kernen i det her problem. Så er der jo et, nogle spørgsmål, når man diskuterer, kan, kan vi få flere ældre til at blive på arbejdsmarkedet? Og to ting er ret centrale. Vil det være jobstillingen? Og en af de diskussioner, der jo har været meget centralt i Danmark, det er, at hvis vi får de ældre til at blive noget længere tid på arbejdsmarkedet, og derfor de har nogle jobs, vil det så ikke bare ske på bekostning af især de unge? Fordi vil det ikke være sådan, at hvis de ældre har jobsene, så kan de unge ikke have dem? Og det har været diskuteret meget i Danmark. Hvis man kigger på det, både hvis man sammenligner lande, eller hvis man kigger på specifikke ordninger, så viser det sig, at sådan hænger det ikke sammen. Den figur, I ser her, det er sådan en snestorm af prikker, men det er egentlig alle ocd landene Og det, figuren viser, det er øh, ud af her, hvor stor en andel af den samlede beskæftigelse, som de 60-64-årige har, og op af her, hvor meget de unge har, altså de 20-24-årige. Hvis den der, kunne man godt kalde det pessimisme hypotese skulle være korrekt, at hvis vi har mange ældre på arbejdsmarkedet, så er der ikke plads til de unge, så skulle prikkerne jo øh, køre sådan pænt øh, ned over her. Det gør de ikke. Der er faktisk ikke nogen statistisk sammenhæng, så man kan sige, at de lande, der har mange ældre på arbejdsmarkedet, de har svært ved at skaffe jobs til de unge. Sådan hænger det simpelthen ikke sammen. Så øh, empirien viser ret tydeligt, at der er muligheder for, øh, hvis man får de ældre til at trække sig noget senere tilbage, at de faktisk også kan være i beskæftigelse. Igen husk også på figuren fra før, hvor vi sammenlignede med Norge, der kan man i hvert fald sige, det er lande, som ligner os selv rigtig meget og hvor, det er, er tilfældet. Så her er der øh, en ting, som i hvert fald er, er rimelig klart, hvis vi kigger på en, en. Den anden ting det er, er at sige, at det er fint nok, øh, for at folk lever længere, der bliver flere ældre, og vi har brug for dem. Både fordi vi skal have den der finansiering til at hænge sammen for velfærdssamfundet, men jo også fordi der er brug for flere hænder på arbejdsmarkedet. Men vil folk være i stand til det? Øh, og det, der heldigvis er tilfældet, det er, at den aldring, vi snakker om her, den kalder man også øh, sund aldring. Fordi for langt de fleste, så er det sådan, at den stigende levetid, som vi så før, det er flere sunde øh, leveår, man lægger til livet. Selvfølgelig er det en gennemsnitsbetragtning. Det er ikke sådan for os alle sammen, så der er også nogen, der vil opleve længere levetid, fordi lægerne heldigvis er blevet dygtigere og kan holde liv i os noget længere. Men for gennemsnitsdanskeren eller gennemsnitspersonen, så er det faktisk sådan, at det er øh, sund aldring. For at illustrere det, så har jeg nogle tal med her, hvor man har spurgt, forskellige aldersgrupper, hvordan vurderer I selv jeres helbred? Altså deres egen opfattelse af deres helbredssituation. Og det I ser, det er nogle 67-årige, man har spurgt, og man har spurgt nogle 77-årige. Og det I ser her, det er andelen, som svarer, jamen vi vurderer selv, at vi har et godt helbred. Altså vi er rimelig friske, rimelig røre og rimelig klare til at kunne gøre forskellige ting. Og det så ser i figuren her, det er, hvordan det blev vurderet i 97 og hvordan det blev vurderet i 2007. Og det, der er meget tydeligt i figuren, det er, at både for de 67-årige og de lidt ældre, ældre nemlig de 77-årige, at der er der en meget markant stigning i andelen, som selv vurderer, at de har et godt helbred. Og det er en måde at illustrere, at der er en væsentlig sund aldring bag de her ting der er mere kan man sige, avanceret måde at forsøge at se på det samme spørgsmål på. Man kan se på, hvornår forskellige aldersgrupper begynder at dukke hyppigt op i sundhedsvæsenet osv., og der kan man se, at der sker den, den forskydning. Så det siger jo, at der er et potentiale. Hvis vi laver ordninger, som har som fokus at få de ældre til at blive noget længere tid på arbejdsmarkedet, så er der et potentiale til, at arbejdsmarkedet, der både er brug for dem, men også det kan omsætte sig i jobs, og der er også et potentiale i, at de fleste faktisk øh, har fået flere sunde leveår, så det er, det er ligesom rimeligt at stille spørgsmålet, kunne de ikke blive lidt længere tid øh, på arbejdsmarkedet og på den måde få, få ligningen til at gå op, eller man kan også sige, at holde fast i, at den andel af livet, hvor man bidrager til velfærdssamfundet, den bliver holdt øh, uændret, selvom vi lever noget længere. Ikke at vi skal skære ned på velfærdssamfundet, det er der er jo bred opbakning til i Danmark, vi ikke skal, vi skal netop lave nogle tilpasninger, sådan at vi kan bevare det velfærdssamfund, det vi har. Det er en diskussion, som nu har kørt i rigtig mange år. Politikerne har faktisk taget fat på det af to omgange, nemlig først med det såkaldte velfærdsforlig, som man indgik i 2006. Det lavede faktisk op til at løfte efterlønsalderen og pensionsalderen, og meget væsentligt fremadrettet at knytte de her aldersgrænser til udviklingen i levetiden. Man kunne sige, at hvis vi fra starten af, altså da vi havde lavet velfærdssamfundet, havde tænkt over, at det kunne være, at levetiden ville stige, havde indbygget, at når levetiden steg, så skulle vi trække os noget senere tilbage. Så har vi slet ikke diskuteret det her. Nu fik vi ikke gjort det, og så har vi diskussionen. Men da politikerne så begyndt på det, som sagt i 2006, 2006, det havde sådan lidt... Øh, der var to sider til det, man gjorde. Det ene var, at man gjorde noget, der faktisk var meget drastisk, men den anden side, det var at sige, Ah, det skal ikke lige begynde at virke nu. Det skal først begynde at virke om 12-13 år. Og det var selvfølgelig også for ikke at få skrækket en hel masse ved lige pludselig at sige, at nu ændrer vi markant på det. Det var som sagt meget væsentligt, men det var ikke nok til at få det her til at hænge sammen. Og det er faktisk baggrunden for, at man så jo for et par år siden lavede det, vi i dag kalder tilbagetrækningsreformen, som egentlig bygger på velfærdsforliget, men rykker de her ting noget, noget, noget frem i tid. Og det er det, figuren viser her. Den viser den beslutning, der er lavet omkring, hvornår man kan gå på efterløn, og hvornår man kan gå på folkepension. Og det, I ser hernede, altså det er det fødselsår, man har, så den generation, man, man tilhører. Og det, der er meget tydeligt, ikke? det er, at yngre generationer, som jo vil have en længere levetid, de skal gå senere på pension eller efterløn. Eller, der sker faktisk to ting. Det ene der er, at vi kan se afstanden mellem efterlønsalderen og pensionsalderen, som i dag er 5 år, den kommer til at skrumpe ned til 3 år, ikke? og så øh, kører de ellers opad. Det første her, det kommer helt sikkert til at ske. Når vi kigger længere ud her, og vi kan se, at figuren bliver ved med at stige, så er der et lille, lille spørgsmålstegn med det. Når det, det er sådan i figuren, så er det fordi, der er indlagt her den forventning, øh, som egentlig ligger i Danmarks statistiks befolkningsprognose til, hvordan levetiden vil stige. Og som jeg sagde før, jamen det er jo indbygget i systemet her, at når levetiden stiger, så kommer de her aldre til at stige. Skulle det vise sig, når vi kommer øh, 40 år frem, eller 30 år frem i tid, at levetidsstigningen ikke bliver så stor, som vi i dag vurderer, jamen så er der jo netop den automatik, jamen så kommer de her aldre heller ikke til at stige så meget. Omvendt. Hvis går hen og bliver større, end vi i dag tror, ja, så bliver der en større tilpasning. Så man kan sige, at det er ret uh, smart, fordi det er indbygget, at der er den der balance mellem, hvor meget vi bidrager til systemet og hvor meget vi trækker på det. Men jo også, at vi ikke i dag skal bruge en masse tid på at diskutere, hvad vil levetiden være om 25, 30, 40 eller endnu længere frem uh, i tiden. Uh, det ved vi simpelthen ikke. Uh, men vi har indbygget et system, som uh, har uh, taget højde for, at det kan være, at det ændrer sig. Der er selvfølgelig et meget stort spørgsmål stadigvæk, for, om det her kommer til at hænge sammen. Jeg kan man sige, at i, i teorien eller i teknikken, så er løsningen sådan set lagt her. Men der er den helt afgørende forudsætning, at folk også gør det her. Og et er, hvad den formelle efterlønsalder er, og hvad den formelle pensionsalder er. Noget andet er jo, at der kan være nogen, der synes, at de vil trække sig tilbage noget tidligere. Nogen vil synes, de har råd til det. Uh, blandt andet fordi de måske har en stor pensionsopsparing eller friværdi uh, i deres hus. Uh, vi hører også mange, der siger, at jamen, vi er. Vi, vi kan godt fornemme, at uh, vi lever længere vi kan sammenligne med vores forældre eller hvad man nu sammenligner med. Vi kan også fornemme, at, at vi kan gøre mere end, end ældre kunne tidligere. Men vi vil gerne trække os tilbage nu, så vi har tid til at nå at gøre nogle ting, som vi øh, har lyst til, eller måske føler, at vi ikke fik gjort nok, da vi var unge. Det kan være rejse, eller det kan være fritidsaktiviteter osv. Og det går selvfølgelig imod det her. Så der er stadigvæk et, et spørgsmål eller en spænding om, om vi som borgere vil helt gøre, som det er lagt op til øh, politisk. Øh, det afhænger selvfølgelig af mange ting. Det afhænger af, øh, om vi kan se... Øh, altså ligesom også for vores private økonomi, at det har konsekvenser, hvis vi trækker os tidligt tilbage, så det hænger sammen med pensionssystemer. Der er nogle ting i dag, som, hvor man roligt kan sige, at det er ikke helt gennemskueligt for den enkelte. Hvad vil det betyde for mig, om jeg trækker tilbage som 60-årig, eller 62-årig eller 64-årig? Fordi det er rigtig mange regler, der spiller sammen der. Så det er et af de problemer, der stadigvæk ikke er helt løst. så at man kan sige, at hvis, hvis folk skal gøre det her, så skal det jo også være klart for den enkelte, hvilke konsekvenser har det for mig, hvis jeg vælger en lidt tidlig eller lidt senere tilbagetrækning. Der er selvfølgelig også nogle ting i forhold til arbejdsmarkedet. Rigtig mange, det ved man fra undersøgelser, siger, at vi kunne egentlig godt tænke os lidt mere fleksibel mulighed for at trække os tilbage. Altså ikke, at man kommer med fuld fart, og så lige pludselig en dag, som man trukker sig tilbage, altså mere gradvis. Der er nogle muligheder der, men det er også klart, at de kan forbedres. Og jeg tror, det er en rimelig sikker forudsigelse at sige, jamen når det her udvikler sig, og vi er kommet ud af finanskrisen, og arbejdsmarkedet vil stå og mangle øh, hænder, Jamen, så vil arbejdsgiverne og øh, arbejdsmarkedets parter finde ud af at lave nogle ordninger, sådan at der det er nemmere at have en fleksibel øh, tilbagetrækning. Som sagt, rigtig mange mennesker vil gerne øh, have det, og derfor kan det jo også være med til at sikre en balance mellem, hvad der hænger sammen samfundsmæssigt, og øh, hvad der ser fornuftigt ud fra det enkelte individ. Så en meget stor udfordring. Flere ældre væsentligt flere ældre, som kan påvirke vores velfærdssamfund og vores arbejdsmarked rigtig meget. Men man må også sige, at vi er ret langt i forhold til at få det til at hænge sammen. Og det kan måske også være grund til at understrege, at i forhold til de fleste andre lande, så er vi nogle af dem, der er længst i at få det her til at hænge sammen. Men det er ikke ens betydende med, at vi er helt i mål, og det er heller ikke ens betydende med, at der ikke er nogen spørgsmålstegn ved, om det faktisk kommer til at virke, det vi har vedtaget.